Det er jo sådan, at beretninger er der, kan man godt aflægge. Vores skriftlige beretning, som ligger på bordene, er en anelse skarpere, lidt kortere, men den er også stadigvæk fyldig og tilbageskuende. Mens den beretning, jeg prøver, og der kan man sige, at ordet er lidt misvisende, den prøver at være lidt fremadskuende. Altså, hvad vil vi, hvad ser vi i krystalkuglerne? Så det er sådan, at vi jo har slået slag igennem nogle år, gennem flere år, for at kommunalpolitikere og andre ildsjæle skal slå et slag for Folkebiblioteket. Der er den største lærings- og kultur- og vidensinstitution, og det har vi bedt dem om at gøre på deres hjemmebane, nemlig der, hvor de bor, og der, hvor de er kulturudvalg, og der, hvor de er byråd. Man kunne også godt sige, at bibliotekscheferne skal tage dem i hånden og slå slaget sammen. Et centralt spørgsmål, som vi har stillet os i Danmarks Biblioteksforening, og som I sikkert også gør, og som vi hørte lidt om i debatten her, hvad er et godt bibliotek? Hvad er et godt bibliotek? Når vi kommer rundt omkring i landet, som vi gør i øjeblikket, så stiller vi spørgsmålet, hvad er et godt bibliotek? Og vi får mange, mange gode svar på det. Og man kan sige, at biblioteket er under en kolossal forandring. Og som i hvert fald en tese, kan man jo sige, at biblioteker bliver aldrig færdige med at være et godt bibliotek. Biblioteket er under konstant udvikling. Og fremtidens bibliotek er under konstant udvikling. Så vi ser aldrig, efter min mening, et færdigt bibliotek. Vi ser altid et bibliotek under udvikling. Så vi stiller os spørgsmålet, forsvinder biblioteket i det digitale samfund? Dertil er kun at svare ja. I den form, vi kender det i dag. Det er nemlig sådan, at vi ikke tror på, at biblioteker, der besøges af 36 millioner, at biblioteket som dannelses-, videns- og læringsinstitution vil forsvinde, fordi digitaliseringen vinder frem. Vi tror tværtimod, at alle biblioteker tager opgaven på sig. Vi har defineret lidt og spurgt os selv, er fremtidens biblioteksudvikling det unikke mødested, det moderne forsamlingshus, demokratiets højborg i alle kanter af Danmark, et menneskebibliotek, et bibliotek, hvor man kan låne menneskelige ressourcer, og hvor mennesker kan låne og få adgang til hinanden, den lærende IT-indgang, borgernes indgang til det offentlige, stedet, hvor de lærer at begå sig i det digitale samfund. Biblioteket har altid været og vil altid være en dannelsesinstitution, nu også med det, vi kalder digital dannelse. Det er vores bud, og de kunne så forlænges af jer, og det ønsker vi også sådan set, at I gør. Vi har bemærket os, at Folketinget også interesserer sig for denne del af folkebibliotekernes verden ved at tage det op, og særligt den med borgernes indgang til det offentlige, og det vil vi gerne være med til at presse på over for Folketinget. Med hvem vi også holder nogle møder i Danmarks Biblioteksforening, særligt med Kulturudvalget. Vi har også holdt møde med kulturminister Uffe Elbæk, og han har vist interesse for bibliotekerne og beskriver dem som det moderne forsamlingshus og demokratiske livsnerve. Inden han blev minister, skrev han jo en Marshallplan, og i den Marshallplan står der, at han vil styrke bibliotekerne, og det glæder vi os til at se, hvordan. Vi var i dialog med kulturministeren, som sagt, for i mandag, og her var det blandt andet en snak om at gennemføre danskernes eller Danmarks digitale bibliotek, og det kommer der jo en debat om i morgen, og jeg har også lidt mere at sige. Vi skulle hilse fra kulturministerens beklage, han ikke kommer lige i dag, så der er en lille programændring. Derimod har vi bedt Niels Krause her om at komme her, og
han vil så sige, hvad ministeren ville have sagt, hvis han havde været her. Vi har lovet at podcaste det og sende det ind til Uffe Elbæk, så kan han se, hvad han skal mene om det. Vi vil bruge energi på det fremadrettede og udviklende for hele samfundet. Vi skal kigge i krystalkuglen. Vi skal kigge i udviklingen af biblioteker, hvem der bruger dem og hvad de indeholder. Det er sådan, at vi jo har sammen med Danmarks forskningsbiblioteker, sammen med Danmarks skolebiblioteker, Bibliotekschefforeningen, der har vi en tænketank. Den kommer jeg lidt ind på. Vi er sammensat, som I ved, af fagfolk og politikere i Danmarks Biblioteksforening, og det er et vældig godt, jeg tror, det var en, der klaskede hænderne sammen og sige, det er et vældig godt klask. Det er måske også et vældig god konflikt, vi kan føre med hinanden, til at støtte os i vores konfliktfyldte arbejde, og for jer, der lægger mærke til det, vi udtaler aldrig, at vi er uenige i den forening. Vi er altid enige. Men for at nå en god konsensus, der skal man have en god konflikt, og det har vi også. Men konsensus er det, vi arbejder med, det udadvendte. De tre temaer, vi har valgt i virksomhedsplanen, som også ligger på jer borgere, det er biblioteket, indgangen til det digitale samfund. Alle borgere skal have fri og lige adgang, uanset hvor de bor. Det er visionen for Danmarks Digital Bibliotek. Biblioteket, indgangen til læring. Arbejde for, at bibliotekerne placeres som den institution, der lokalt sikrer, at alle borgere får de nødvendige kompetencer for at kunne tage del i det demokratiske samfund. Det flugter jo meget godt med Johannes Andersens tale. Og endelig indgangen til fællesskabet, styrke biblioteket som det demokratiske rum. Fremtiden er i biblioteket. Biblioteket er overalt, og borgerne er vilde med det. Det er udfordringen, og den bliver ikke mindre i det digitale samfund. Se udlånet af e-bøger via e-regionen, der er stadig stigende. Danmarks Digitale Bibliotek, ja, det taler jeg om. Jeg ved godt, arbejdstitlen er hedder Danskernes, men jeg vil tillade mig at slå fast, nu er det tid at skifte titel til Danmarks Digitale Bibliotek. Ja, klapsalverne brager ned, men sådan er det jo. I sidste uge offentliggjorde Kulturministeriet og KL deres længe ventede rapport om Danmarks Digitale Bibliotek, og i rapporten lægges der op til, at alle kommuner af frivillighedens vej i løbet af 3 år er med på den. Jeg håber, det går hurtigere. Jeg håber, at alle kommuner kommer med. Og jeg tror, der skal arbejdes med at få alle kommuner med. Teknisk set er Danmarks Digitale Bibliotek en stor brønd. Jeg tror, jeg lige låner en sjat vand herovre. Man skal aldrig begynde at rømme, så var det sådan, han sagde. Ja, så er vi klar igen. Teknisk set er Danmarks Digitale Bibliotek en stor brønd af information, viden, kulturoplevelser, som danskerne nemt og smertefrit har adgang til via digitale e-bøger, film, tidsskrifter og meget andet. Alle mulige platforme, ikke kun dem, som hidtil har været på bibliotekernes hjemmeside. Det er smart at lave fælles løsninger, i stedet for at hver kommune laver sine egne løsninger. Danmarks Biblioteksforening bakker op om Danmarks Digital Bibliotek. Ingen tvivl om det. Vi har dog nogle ting, jeg kort vil sige. Vi skal arbejde både med styringsmodeller og med betalingen. Vi skal sikre det samarbejdende biblioteksvæsen for indflydelse og stadig er med i udviklingen. Vi skal arbejde med økonomimodeller, der sikrer, at alle borgere får adgang til materialerne, også når de bliver digitale. Vi havde fra Gæsser til Skagen. Hvorfor skal dem i Gæsser ikke være digitale, når dem i Guldborgsund Kommune er det?
der ligger gæsser også. Vi er ked af i Danmarks Biblioteksforening, og det kan vi blive ved med at være, at ikke alle får adgang med det samme, men med kommunerne skal frivilligt melde sig ind. Det er vi overstået det kapitel, og vi arbejder ud fra den kontekst, der er lavet i den rapport. I Danmarks Biblioteksforenings repræsentantskab har vi lagt en strategi an, ikke at være konfrontative, men at være brobyggere mellem KL og Kulturministeriet. Vi har derfor løbende været i dialog med ministeriet og KL, og det har opnået en vis form for forståelse for Danmarks Digital Bibliotek. Et billede på Danmarks Digital Bibliotek kan være, der er mange billeder, man kan tænke sig, men DDB, som det hedder i forkortelsen, er fælles digitale motorveje, så er det op til kommunerne selv at putte e-bøger og alt andet ind i den. Udfordringen er selvfølgelig, at alle borgere får adgang. Vi ønsker i den struktur, der er foreløbig er skitseret, at Danmarks Biblioteksforening og biblioteksvæsenet, og det vil sige biblioteksledere, chef og andet, får en afgørende indflydelse på det arbejde, der nu skal forestå. Der skal nedsættes en styringsgruppe. Vi prøver at masse på til en bibliotekschef. Vi ved, det måske er umuligt. Der skal nedsættes en koordinationsgruppe. Vi prøver at presse på for at komme til at sidde der. Der skal være arbejdsgrupper. Men hvad er mere naturligt, end at det sammenhængende system af forskelligheder fra styringsgruppe, koordinationsgruppe og arbejdende grupper får dem, som skal bruge Danmarks Digital Bibliotek. Det er så naturligt, som det er at trække vejret. Så derfor ser jeg frem til, at vores indflydelse, jeres indflydelse, vil komme og slå igennem, sådan at vi får pladser de relevante steder, så vi kan sørge for, at dette Danmarks Digital Bibliotek bliver, så brugerne, nemlig bibliotekerne og borgerne, kan få så stor glæde af det som overhovedet muligt. Motorvejsnettet. Når det gælder vejene, er det jo staten, der sikrer og finansierer de fælles motorveje mellem byerne. Sådan bliver det tilsyneladende ikke helt med den digitale motorvej. Det koster 45 millioner at drive infrastrukturen og organiseringen om året. Der lægges op til, at staten betaler 17 millioner og kommunerne 28. Det er altså omkring maks 5 kroner per indbygger. Jeg har dog hørt, at dette tal er det maksimale, og man arbejder med at gøre det mindre. Det var for at få motorvejsnettet. Så er der alt det, der skal køre på motorvejen. Det skal man også være med. Altså det, der er indholdet, det, der er materialesiden i det. Vi hjælper, som sagt, gerne med at ofre tid, kræfter og styrke på at gøre det her så godt som overhovedet muligt med det formål, jeg sagde, at alle borgere i Danmark får mulighed for at bruge Danmarks Digital Bibliotek, og at det ikke varer 3 år, inden alle er med. Sådan prøver vi hele tiden at sætte dagsordenen. Det gør vi også på andre områder. Vi arbejder med, at det sikre det fysiske bibliotek vil være åben for borgernes forskellige behov. Det ser ud til at være lykkes i næsten alt for stor grad. Vi ønsker også bibliotekarisk betjening af de åbne biblioteker. Vi er godt klar over, at når man åbner et bibliotek totalt, kan man ikke have bibliotekarer eller bibliotekspersonale hele tiden, men det synes vi, at kommunerne skal tænke over. Nye modeller for borgerservice på bibliotekerne. Vi har initieret sammen med Borgerservicechefforeningen et par kurser og en bog, og nu kommer der en opfølgning og en yderligere understregning, og det viser sig også, at borgerservice på bibliotekerne er noget, som flere biblioteker tager op. Vi er med i Tænketanken
for fremtidens biblioteker sætter dagsordenen for, hvordan vi udvikler biblioteket på tværs af sektorer. Det var det, jeg omtalte. De 35 biblioteker og de forskellige biblioteksforeninger og bibliotekschefforeningen er gået sammen i dette meget spændende arbejde, der skal bidrage til, at vi kommer til at tænke, få nogle nytænkning ind i, hvordan fremtidens biblioteker kan udvikles. Og så vil vi gerne bidrage til videnssamfundets bibliotek, velfærdssamfundets bibliotek, og være med til at skabe endnu mere samfundsnytte, end vi tidligere har gjort, og tydeliggør denne samfundsnytte. For det er sådan, at biblioteker, jeg tror det var Flemming Møller Mortensen, der sagde, ikke alene skal holde sig tilbage, men også skal ud og vise, at de kan skabe et behov, som folk ikke ved, de har. Og det kan godt lyde provokerende for nogen, ikke for mig. Biblioteksforeningen er undervejs, og vi har et lille billede i den planche, der nu vises bag mig. Det er Bib to Go. Det er Borup Station, der ligger i Køge Kommune. Der er enkelt og simpelt. Enkelt og simpelt, det ved jeg ikke, om det er, men det er der i hvert fald noget til efterfølgelse. Har stillet et læskur op på perronen, der er indrettet med virtuelle reoler med e-bøger og lignende. Og det ligner et rigtigt bibliotek, og så kan man scanne og få nem adgang til e-reolen. Det synes jeg er rigtig godt. Det er et tegn på, at man er ude der, hvor folk er. Og sådan vil vi også gerne være i bevægelse i Danmarks Biblioteksforening. Derfor er vores sidste indsats i virksomhedsplanen, det er sådan set, at vi skal prøve at tænke i lidt indhold og struktur fremadrettet. Og til årsmødet 2013 vil der være forslag til nye vedtægter. Og jeg kunne godt tænke mig bare et lille hjørne af det, at en af tingene er, at vi blev endnu mere dynamiske til vores årsmøder, og måske tilrettelagde det sådan, at der var spændende indlæg, nu hvor jeg holder beretning, og at det blev udsat sådan lidt til hver andet år eller fire år. Det skal ikke forhindre mig i, at synes, at vores kommunikation med jer og med omverdenen til stadighed forbedres, og at biblioteker er et fantastisk udgangspunkt for udviklingen af fremtidens demokratiske videnssamfund, og slet ikke til at komme udenom. Tak for ordet.